Sådan, jeg skulle tage en si med mit pasta, og så skyndte jeg mig bare under at tænke mig om, og så vendte sin gærte vej. Og så røg pastaen sådan, I ved den, bouncede af, så den røg ned på mit knæ. Sæson 1 awardshow gik fuldstændig fremragende med JK og Krause. Vi fik over 1000 likes, og derfor er vi selvfølgelig tilbage her til sæson 2. Men vi har sat Krause på bænken mest af alt, fordi han ikke har svaret på mine beskeder. Den fede nar. Ja. Men i stedet, så har vi FIFA Matt og gode gamle Opinji med. Velkommen til, gutter. Værsgo at snakke i munden på hinanden. Tak. Først og fremmest, så er det jo, vi optager den her torsdag aften, så det vil sige, at den nye sæson er kommet ud. Er der nogen af jer, der har nogle små ord til? Hvad synes I om den nye sæson? Sindssygt. Jeg kan godt lide det gamle med. Jeg kan godt lide de rewards, man får i sæsoner. Der er mange spillere. Men, og der er også icons, altså. Men der er jo ikke nogen spillere, som I bare spiller. Hvad snakker du om? Nej, jeg mener også packs. Jeg mener packs. Ja, der er mange af de der foderpacks. Ja. True. Men, og så er der icon packs og sådan. Det kan jeg godt lide. True. Netop det der med, at der ikke er spillere, fordi de er altid så lort alligevel. JK? Ej, det er de. Så der kan man jo igen, så må jeg bare sige her, man kan godt høre, at JK er typen, der i hvert fald bruger 200.000 kroner på FIFA Points om året. Fordi de spillere, der har været i sæsonfremskridt, Opinji, giv mig ret her, de har altså været gode. Jeg har ikke brugt nogen af dem. Wow. jeg tog pakker i første sæson. Wow, jeg bliver altså, nedstemt her. Ja. Nå, men jeg synes også, det er fedt, de er der, men jeg bruger dem aldrig. Nå, jamen så tænker jeg bare, vi skal i gang, inden jeg bliver nedstemt noget mere. Men vores første pris, som vi skal snakke om, det er bedste promo, og der har faktisk kun været i realiteten to, men jeg har alligevel lige taget Centurion med, fordi Centurion hold 2 kom ud den uge, hvor den nye sæson kom ud. Hvilken promo har I nyt mest? Ikke snakke i munden på hinanden. Det har jo været en lortesæson. Den har været, hvad? 2 uger eller sådan noget? Ja, det tror jeg. Ja. 20 dage. Triple Threat var tør. Potentialet var sådan så fint. FC Pro lidt det samme. Noget Triple Threat overhovedet værd der, inden det forsvandt igen. Ja. Jamen, sådan, jeg synes, der gik en dag. Jeg synes vildt, at det gik en dag. Der går en uge hver gang, Matt. Nå, ja, okay. My bad. Hvorfor er det her så ikke her? Hvad? Eller er det den til venstre? Det er den til venstre. Men det er jo Hero-versionen. Ja. Matt, for helvede. Jeg går med FC Pro Live. Ja. Og det er mest bare, fordi potentialet er der, og det er fint. Og det lukkede jo folk til at se noget Pro FIFA, og så fandt man ud af, at det er over 100.000 ser i, hvis det bliver gjort ordentligt. Ja, og det er ikke engang blevet gjort endnu. Altså, kortene er slet ikke blevet, hvad skal man sige, kunne blive opgraderet endnu. Det er jo fra næste weekend af, så vidt jeg ved, og så indtil februar, at de her kort kan blive opgraderet. Så det er ret nice. Det er meget sjovt, det må man sige. Det giver måske folk en lidt connection, eller lille connection til Pro-scenen. Jeg synes bare, det er synd, at kortene er så forholdsvis kedelige. Nu lige ville hjernen ser ret sjov ud, for det koster så også altså 5 mil eller sådan noget, men altså... Det er et JK-kort. True. Ah, hvad gør, er han ikke sådan 1 mil max? Han er ikke 700k eller andet, men hvor god kan han blive, siden han koster den pris? Han kan blive 91 rated, 5 star skills, 5 star reboot. Ah, okay. Ja, han kan jo blive sindssygt. Statsen i forvejen er også, altså 90, 88, 88, 91. Ja. Altså det er jo... Det er jo faktisk Neymar i Premier League, det der. Så godt som. Tror jeg. Ja, altså hvis han bliver opgraderet nok, så bliver han bedre end Neymar. Mit problem med de her FC Pro Live kort, jeg kan lige så godt afsløre det, jeg har også valgt den som vinder. Jeg synes problemet er, at ingen af kortene har en Playstyle Plus fra starten af. Og jeg kan ikke huske, hvor mange pointe det er, at spilleren skal have i gruppespillet, for at kortet så får en Playstyle Plus. Er det ikke 10? Men, jo, det kan godt være. Og det vil sige, at alle de spillere, der ikke får 10 point, de er bare fuldstændig useless, fordi de her Playstyle Plus betyder så meget. Jo, og valgene af spillerne synes jeg også var nederen og sådan noget. Ja, det synes jeg også. Altså sådan, også bare hver gang, hvorfor giver man forsvarsspillere? Så giver man da Josef Poulsen, hvis det endelig er. Ja, lige præcis, fordi altså, hvis hver gang går hele vejen, så Simakan, han får hvad? 3-stjernede skills, 4-stjernede weak foot med de upgrades der. Ja. Det giver jo ingen mening. Ja. Men jeg synes dog, der er potentiale. Vi har ikke set det fulde endnu, selvfølgelig, med hvor mange seere det giver i og sådan noget. Men for mig har det også været den bedste. Men vi siger sådan, det er kedelige valg af spillere, men er det ikke også fint nok, at de tager lidt anderledes spillere? Jo, hvis det bliver gjort ordentligt. Altså et Playstyle Plus på en, I don't know, Garnacho. Det havde da altså sikkert været meget sjovt. Men problemet er, at jeg spiller det, der er ikke nogen af dem, der kommer til at blive brugt. Det skulle lige være sådan noget Avillian Kolomorani-agtigt. Ja, Avillian, han er bare fucking dyr. Det er så også de eneste to, der sådan rigtig har en god pris. Det er jo Avillian og Kolo. Ja. Han kan godt nok blive sindssyg, hvis han ikke bliver opgraderet fuldt ud. Så er det jo en ny Mbappé. Men det koster også lige 500k. Lad os gå videre til den bedste objektivspiller, og der kan jeg jo godt høre, det er jo ikke noget, I ved så meget om. Det kan godt være, at jeg bare må tage den solo, men hvad har I at sige? Jeg har dem alle sammen. Du har dem alle sammen? Okay. Ja, det er ikke engang. Har du Iwobi også? Det lyder ligesom. Nej, det kan jeg kun vælge en. Jeg tog så Witzel. Du tog Witzel? Okay, hvad synes du om Witzel, Opinji? Kom. Nej, jeg har ikke brugt ham. Fordi det er måske på nuværende tidspunkt, jeg skal sige til Matt og Opinji, at det her, det er jo subjektiv mening. Så det vil sige, dem jeg nominerer, det behøver altså ikke at være dem, der vinder.
Det er bare for, at der er nogle forslag på skærmen til folk, der ser med derude. Okay. Ja. Det er jo et godt spørgsmål, begge. Jeg har ikke... Jeg skal være ærlig at sige, at jeg har været lidt inaktiv i den her sæson. Hvorfor har du så valgt at være med i den her video? Fordi jeg tænkte, at der var nødt til at blive steppet op i forhold til Kraus. Jeg synes ikke, han var god nok. Det synes jeg så heller ikke selv, fordi han har ikke svaret. Jeg synes dog, at Iwobi skal have den. Siger du bare, fordi han er en tidligere Arsenal-spiller? Nej, men jeg kan jo godt... Altså, statsen og så videre, jeg kunne godt have brugt ham. Ja. Jeg ser Witzel. Ham har jeg mødt en gang, og der var han god. Men jeg kan ikke sige. Jeg fornemmer næsten, at jeg er den, der bliver nødt til at tage den her. Fordi jeg har faktisk spillet 50 gange med Iwobi, og... Jeg synes også, han er den bedste. Det må jeg bare sige. Hvorfor shit-talker du så mig? Fordi du har indrømt, at du ikke har prøvet ham. Nej, men jeg kan da se, at han er en god spiller. Jeg skulle sige, han har faktisk gode stats. Ja, det er jo det. Jeg tror ikke, se ham. Han er monster. Det var dumt. Kan han spille center midt? Yes, det kan. Oh, wow. Jeg skulle spille den her sæson. Okay, der er lidt Bon Marti over ham, faktisk, synes jeg, ud fra statsene. Men okay, fair. Jamen, jeg har valgt Iwobi også. Det er selvfølgelig. Jeg forstår godt, hvis man har valgt Witzel, ligesom Opinji, fordi han ser også god ud, men ja, det gør han. Jeg tror seriøst, det var dagen før, jeg lavede Salah, så tænkte jeg, ah, jeg tager Iwobi, han må være den anden bedste højrekant cirka, og så lavede Salah dagen efter, og så røg han sgu ind på midten i stedet Iwobi. Han minder lidt som udseendsmæssigt indgame om Kone, som jeg valgte i sidste sæson. Racist. Hvorfor det? Jeg har bare behov for at sige det. Kan vi gå videre til næste kategori? Det sjoveste kort, Matt, nu har du jo ikke spillet, men... Jeg regner med, at der er nogen af jer, der har prøvet nogle sjove kort. Jeg spillede den her weekend med Thiago. Okay. Hvad siger du drømme om? Det minder sådan lidt om sidste år. Jeg kan godt lide sådan en lille kontrollør der, så lige 5-stjerne skældes. Det skader ikke. Men problemet er bare, efter pausen, så går han jo død. Ja. Lidt mere det. Så det er sådan lidt minus. De tre spillere, jeg har sat på skærmen her, det er de eneste promokort, der er kommet ud med 5-stjerne skældes. Fair. I de sidste 20 dage. Så jeg tænker, jeg har også kun selv prøvet Thiago, men... Jeg har mit bud. Ja. Det skal ikke være de her tre, vel? Nej, det skal det ikke. Okay, det er bare fordi, jeg havde så meget foder, jeg blev med at få... Altså, du bliver der virkelig dyrt foder, så jeg endte med at lave Forlan til sådan 600k i foder. Han er ret sjov og ret god. Ja, Forlan overvejer jeg også. Og det er faktisk det er ret sjovt med det der, hvad hedder det, PlayStation Plus med Powershot. Jeg vidste ikke, det var så godt. Det er ret godt. Ja. Ja, den skyder hurtigt så, ikke? Jo, lige præcis. Det er sygt, ikke? Ja. Så jeg siger Forlan. Hvad siger du, Matt? Er der nogen, du har prøvet ud over Thiago? Det lød ikke, som om du synes, han var sådan vildt sjov. Nej, jeg har ikke prøvet andre end Thiago. Jeg overvejede faktisk forladen, jeg så ham i SBC, men jeg er ikke lige... Hørte lige, hvad han sagde der. Han har ikke prøvet andre spillere end Thiago. Det er sådan, han har bare siddet i arena en hel måned. Og bare... Ja, det lyder da også fucking sjovt. Ja, det er sgu også fint, at jeg øver mig på skilmås. JK, du laver nye, gode hold hele tiden. Du må have prøvet noget sjovt. Nej, den eneste, jeg har overvejet, at... Well, jeg havde ikke råd til Ginola, ellers havde jeg købt ham. Men... Det var Musiala. Det er mest bare fordi, jeg synes, at normalt kunne være... Altså, det var meget sjovt. Kostede ikke noget. Så kom det der ud. Kostede 700.000. Nu er det nede sådan 300 eller noget. Ja. Så, men at de eneste sådan, at de her promokort, jeg har prøvet, jeg tror, det er Lea Williamson, centerback for Arsenal. Nej, og så prøvede jeg også, at han er faktisk vanvittigt god. Og jeg kan se, at han er under 50k. Lille anbefaling herfra. Hvert år, fucking based, om det er inform eller whatever, det er Angel Correa fra Atletico Madrid. Han er altid så fucking sindssyg. 87 pace, plus 8. Det lyver bare. Plus 8? Altså er det det, du vil give ham? Eller? Jamen sådan er det altid. Altså bare plus hans pace med 8 cirka. Okay. Så Kodeta og ham bliver faktisk smidt på, det sjoveste kort, jeg har brugt. Så en lille kærlighedserklæring her fra JK til Angel Correa, det er fair nok. Jeg har valgt Thiago. Biased! Jamen der skal lige siges, han er også den eneste af dem, jeg har prøvet. Og jeg synes heller ikke engang, han var særlig sjov. Jeg har det sådan lidt ligesom dig, Matt, at de første 5 James-kamp, hvor man møder de der bots, så hygger man sig jo, men når man først begynder at møde nogen, som rent faktisk har noget Bellingham eller et eller andet ind på midtbanen, så er han bare ikke god nok, Thiago. Ja, han fylder sgu ikke nok. Nej, men lidt sjov er han da, det må vi bare sige. Videre, fordi at, det er heller ikke meningen, den her video skal være en halv time ligesom sidst. Hvis den gør, så er det bare sådan der. Men jeg har skrevet mest irriterende modstander, og den er jo lidt svær, ikke? Fordi det kan jo sagtens være en spiller fra sæson 1, altså ligesom blank. Men jeg har valgt at fokusere på, at vi skal vælge en spiller, der er kommet ud her i sæson 2. Så det her, det vil være mine tre bud. Det er gode bud. Ja, to af dem er også, har jeg mødt meget i hvert fald. Same. Du har ikke mødt Cascarino så meget? Jo. Nå, er det rigtigt? Selv. Nej, bare guldkortet. Nå, okay. Fordi jeg skulle til at sige, at hende der, hun er mega dyr, og jeg har aldrig set nogen herinde. Nej, men jeg kunne bare forestille mig, at hun var fucking irriteret, fordi hendes guldkort er sådan super irriteret. Jeg er en selv som super. Så. Hun kan sgu have kun 380k. Det er sgu da også meget. Ja, men jeg tror, det er sådan en mild eller andet. Ah, okay. Bas ned, Matt. Okay, sorry. Pindy, du spiller meget. Du spiller mere end Matt. Det gør jeg. Hvad siger du? I hvert fald på, jeg har lidt tjekket fra det, men det er også for her.
Men altså, hvis det ikke er Basha, så er det, jeg ved ikke, om man siger det, Kachaui, venstre back PSG, også ja. Triple threat. Altså, de der venstre backs, de irriterer mig bare, fordi sådan, hvordan kan du være 1,67, tror jeg, de er deromkring, og pace, og så åbenbart også stadig har styrke. Altså, sådan, de er bare for gode. Så ja. Det, jeg tror, det er mit bud. En af de to. Det er faktisk, det er lidt skræmmende, at vi sådan, synes jeg, i forhold til spillet, det her med, at det er mest forsvarende, vi fokuserer på, der er irriterende at spille imod. Ja. Fordi det er jo ikke sådan, at man tænker, åh, hver gang jeg møder Diego Forlán, så scorer han 5 mål. Nej. Så de kunne godt nøffe forsvarsspillet en lille smule igen. Det er som om nu, hvor folk har lært at forsvare, så vender det mere og mere tilbage mod de tidligere år, hvor det sådan har været svært at indgribe. Jeg synes egentlig, det var sjovt nok i starten, men... Jeg synes jo bare, at det er den offensive AI, der er sygt lort. Ja. Men det ved jeg ikke, om det er bare mig. Nej, men jeg er enig. De står bare... Jeg synes, det er meget stillestående, sådan, der er slet ikke noget bevægelse, så det kan være sygt svært at bygge op. Så når der er folk, de først sådan, trækker tilbage, så gør det lidt begrænset. Og også det er derfor, når man ser pro-spillerne spille, så der er jo player lock i 90% af kampen, for at de netop selv kan rykke rundt på deres spillere. Ja, fordi deres spillere ikke selv gider at gøre noget. Ah, ja. Undtagen forsvaret, de gør sgu det hele. Men vi har mange sjovere priser end den. Det er Basha! Nå. Jeg har valgt Ledley King, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tænkte bare, det er jo nok ham, jeg har mødt mest, Basha. Kom trods alt hvad ud for en uge, 10 dage siden. Ja, hvor men hun har whip cross, og det er fucking nederen. Ja, føler King har været ude i længere tid. Ja, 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 han synes jeg ikke er ret god. Nej, men det er fordi, at han er op imod Blanker van Dijk. Ja. Ja, det giver mening. Ja. Så har vi bedste SBC-spiller. Nemt. Der må I altså have lavet nogle spillere. Åh, jeg har mange. man skal vel også tage prisen ind? Ja, det bestemmer du selv. Okay. Så har jeg en del. Jeg siger bare med det samme. Thiago Silva, hands down. Ja. Jeg havde ikke nogen af de der psykopat-dyr med midterforsvaret før, og det var han så heller ikke, men han er vanvittig god. Ja, jeg har jo været... I hvert fald, ja, Thiago Silva... Hvis jeg skal lave en top 3, så vil det være Thiago Silva, Ali Krieger, tror jeg, han hedder. Ja. Og så Megan Rapinoe, desværre. Jeg ved ikke engang, hvem hende der Krieger er. Jeg tror ikke, jeg har set kortet. Har du ikke? Hun er sindssygt. Hun koster 40k, og hun er bare Kante, altså prime Kante. Og CDM, eller hvad? Jeg kan spille centerback. Jeg tror faktisk, hun er centerback, men kan spille CDM. Hmm. USA, så hun linkede til Rapinoe, og tænkte, det skal jeg lige prøve. Hun var vanvittig god. Hmm. Men altså, jeg er også enig. Uden at strække den for langt ud, synes Thiago Silva har været klart den bedste SBC, jeg har lavet. Ja. Hvad siger du, Matt? Altså, jeg har jo ikke rigtig lavet så meget, men ud fra hvad jeg har mødt, så ligger den mellem Basha og Thiago Silva. Ja. Og vi er enige om her, der tager vi også prisen en mente. 100. Fordi jeg vil umiddelbart sige, nu har jeg lavet de to til venstre. Jeg synes, Salah er klart den bedste, men han koster mig så også en halv klub nærmest for at få lavet. Så derfor har jeg også valgt Thiago Silva. Det var bare et kort, som alle havde råd til. Ja. Samme Playstyle Plus som Blank. Ja. Måske en lille smule dårligere, det må vi også indrømme. Men gør bare jobbet. Så han får Premier League Brasilien. Det bliver sgu ikke, det bliver sgu ikke meget bedre end det. Honorable mention til Vidic. Ham kan jeg heller ikke dermed. Nå, er han den her sæson? Nej, det er jeg ret sikker på. Det må jeg indrømme, det kan jeg ikke huske. Det tror jeg. Skriv det ned i chatten. Forresten, der var en ting, jeg glemte at sige i introen. Hvis den her video får 10.000 likes, så vender Opinji tilbage til YouTube. Så det kan I ligesom gå i gang med nu. Og så ses vi om et par år. Mest overvurderede spiller. Jeg har seriøst ikke prøvet nogen af dem. Men det er spillere, der har en pris, hvor jeg ikke vil købe dem til den pris. Okay. Ja, der kan man sgu altid smide det brøgne ind. Nej, men jeg har jo de brøgne 87, det der flashback-kort. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det synes jeg var godt. Men jeg har bare ikke, altså jeg har hverken mødt nogen af dem der, eller, eller i hvert fald lige de der tre der. Så sådan, hvis jeg skulle snakke ud fra, hvad jeg faktisk tror, der vil være det mest overvurderede, så er det Morani. Ja, fordi jeg tror, der er jeg 100% enig. Finishing er skrald, og jeg tror ikke, den er sådan... Altså han koster 620k, det er jo tyveri, altså. Ja. Men det kan også bare være en spiller, I har mødt, hvor at, det, som folket siger, sidste sæson, der smed JK og Krause jo i hovedet på mig, at det var Rashford, den er jeg stadig ikke enig i. Men en spiller, som andre siger er god, men som I synes er sådan, virkelig overvurderet. Det, sæson 3, det bliver bedre, håber jeg, fordi sæson 2, den har bare været så kort, og det har været begrænset, hvad man kunne nå at møde. Ved man, hvor langt den næste sæson? 28 dage. Jesus, we cooking. Jamen, jeg siger Kuta Morani, og jeg har aldrig mødt ham. Det kan godt gå med, jeg har heller ikke mødt ham. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har sagt. Jeg hader ham. Kim Bembe. Jamen, jeg ved ikke, jeg tænkte bare, jeg synes ikke, han virker... Der var jo de der år, hvor Kim Bembe, han bare var sådan en cheat code. Det synes jeg ikke, han er mere. Også fordi, der er så mange andre gode CB's. Så det var en, jeg havde håbet, I ville komme med nogle flere, som ikke var på skærmen-agtigt. Men det havde kørt ret, så mange nye kort er der ikke kommet ud, som
der er så mange, der bruger, så den er også lidt svær. Ja, det er sgu selvfølgelig med alligevel. Jeg sidder også med den åben med holdene og sådan noget. Der er bare ikke særlig mange sådan super dyre kort, som folk bruger. Hvad så med en undervurderet spiller? Og I må ikke kigge på skærmen, eller det må I gerne. Men I skal komme med noget selv. En spiller, som I har prøvet, som I synes er undervurderet. Kriger. Den her Kriger. Godt bud. Udover jeg ikke ved, hvem det er, men sikkert et godt bud. Den research må du få lavet. Hun er sindssygt. Jeg tror, hun er ødelægget, men er stadig. Så er det okay. Jeg kan ikke sige noget. Jo, hvad siger du nu? Nej, jeg melder mig ud nu. Altså. Så prøv at komme med en god historie i stedet. Det kommer an på, hvordan du ser det. Sådan subjektivt set omkring livet, hvad man søger. Altså igen, hvis du værdisætter at være far højt, så vil du nok være højt på listen som menneske. Hvis du værdisætter en god uddannelse, så vil man nok vælge Opinji på den øverste liste. Hvis du sætter at købe alt for små og stramme trøjer til sig selv, så vil man nok sætte JK på en høj liste. Og hvis man sætter en succesfuld ung mand, der er enten nummer 1 i verden, så vil man også sætte mig på en høj liste i forhold til mennesker. Jeg vil gerne lige smide Kureta ind også på listen, du er engang. Okay. Tilbage on topic. Men Matt, det var ikke en historie, det der. Jo, det var der omkring livet, hvordan man ser på folks værdier. Okay, fair nok. Den kommer med. Jeg synes, Kodea er et godt bud. Jeg har ikke selv prøvet ham, men han er billig, og det plejer jo at være ret godt i forhold til en undervurderet spiller. Præcis. Jeg tror, jeg har valgt Thiago Silva, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er også, har du et bud? Nej, jeg tror bare, alle rater ham. Han kan ikke være, men han kan ikke være undervurderet, hvis han er den bedste spec. Nej, det er også lidt det, jeg tænkte. Jeg tænker bare i forhold til pris. Vil du betale 1 mil for Blank eller 150k for Thiago Silva? Okay, Messi har haft en undervurderet karriere. Men måske for nogen, ja. Hvad? Jamen, så kommer et bedre bud. Det er et lort der awardshow, jo. Jamen Matt, det kan jo ikke være. Han kan jo ikke være den bedste og undervurderet på samme tid. Du er legit med til et awardshow i et spil, du ikke spiller. Ej, man, det er fuldstændig sindssygt det her, altså. Hop tilbage i lobbyen. Hop ud af bussen, mand. Jeg har et honorable mention, inden vi går videre. Okay, kom. Jeg siger Olga Carmona. Venstre bakke Real Madrid, mest fordi man kan evo den fra 4-5. Evo hende, ja, gratis. Selvfølgelig. Chico, ja. Backcourt, altså. Der vil jeg jo lige smide en af det. Vi kan ikke have en vinder, der hedder Olga. Kan vi ikke? Det kan vi ikke. Altså min hedder Ali, og hun er en kvinde. Well, ja. Altså, så. Det går fint. Okay. Og den nok. Anden hedder Angel, og er en mand. Der er noget helt galt. Angel. Jeg er ikke helt sikker på, at det er sådan, vi udtaler det. Nej, men det er bare lige for at sætte det i kontekst. Ja, så det gør det lidt sjovere. Fair nok. God bud. Matt, har du et sidste bud, inden vi stopper? Jeg synes faktisk, at Olga var et godt job. Okay, du tager Olga. Så har vi bedste Evolution-spiller. Nej, Nito var ikke den, der sang, man. Nej, vi havde ham i hvert fald med i den sidste. Ikke også? Jo. Så, okay, jeg har en. Men det er bare fordi, jeg synes, han er nice. Ja. Det er Kai Havertz. Han kan rent faktisk få et fedt kort nu. Ja, har du lavet så, det? Nej, ikke nu. Har du det, Matt? Selv. Umuligt, du har. Ej, jeg synes, det er bare lidt det der, for det nederen sådan, wow, jeg har det hårdt, men det der pay to win liv der, fordi han er ikke god nok til mit hold, men det er et fucking fedt kort, han kan få. Jamen, han ser jo sygt OP ud. Du skulle have fortsat Road to Glory, jeg siger det bare. Ja. Det er det, folket derude vil have. Jeg ved det godt. Det er ikke så godt. Eller det er godt, men hvis FIFA ikke var dødt, så kunne vi have kukket. Jo, det er jo det, vi prøver at lave om på, når vi sidder her, Figemand og er mega hype. Der gik måske 3 minutter af videoen, før du sagde, at spillet var, at sæsonen var lort, og nu er spillet dødt og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget positiv omtale, der kommer ud efter den her video. Opinji, du må have lavet mange Evolution-spillere. Forholdsvis, men der er jo netop ikke så mange af dem, der hører til den her sæson. Jeg har lige færdiggjort Bamba, så det var sidste sæson. Ja, du valgte Bamba simpelthen over Nito. Ja, det gør jeg. La Liga Merchant. La Liga Merchant, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Yeah. Så vil jeg jo komme med et godt bud, faktisk, til La Liga, som Memphis Depay har fået en ret god Ivo. Det er Centurion Striker. Var det ny? Den er ny, ja. Okay. Godt shout. Eller det tror jeg da i hvert fald. Jeg har set ret mange bruge ham, og han har jo 5-star skills, kan det passe, han kun har 60 week put, desværre. Ja. Ja. Men får en lille smule af den her pace, som han måske mangler normalt, så det er i hvert fald et godt bud. Men altså, Opinji, hvis du har hende, den ene fra Real Madrid, kan du lige så godt også få den anden fra Real Madrid. Athena, eller hvad? Jeg tænkte, hedder hun det? Hende der, hedder hun ikke Finger, eller eller noget? Hvad? Hende der, højre ving, hedder hun ikke det? Athena. Hedder hun det? Nej, hun hedder Fæller. Nå, hende franskmand. Nå. Ja, når hun er venstre ving. Hun er Finger og Fæller, what the fuck. Torsdag, altså, hvad er det, der er? Og hun kan spille højre ving. Ja, hun gør sådan, tror jeg. Okay, jo, 95 pace, det er, jeg siger bare. Der mangler bare så meget andet. Men ej, det er et godt kort.
Vi håber på nogle bedre evolutions i den sæson her. Jeg synes, det startede rigtig godt ud i sæson 1. Ja. Men er gået lidt ned ad bakke i sæson 2. Enig. Det er selvfølgelig også kun 3 uger jo. Enig. Jeg skal have en fed ny sæson. Kommer du til at spille i den nye sæson, Matt? Ja, fordi jeg kan brække en næse og ligge i sengen, altså. Hvad regner du med? Hvad mener du? Du kan jo godt spille, selvom du ligger i sengen. Nej, jeg kan sgu ej. Han kunne godt spille Fortnite, dog. Ja, jeg må lige ramme til. Wow, prioritet. Prioriteten, mand. Nej, næste sæson bliver min sæson, kan man. Hvem tror I vinderen er? Sikkert... Det pejser, du sagde det. Ja, ja. Hvad mener du? Jeg så, at Mads Thies, han scorede et mål mod JK med Maguire, så... i sidste sæson. Ja, ja. Så skud ud der. Hvad har vi ellers? MVP? Den bedste spiller, der er kommet ud? Jeg vil sige Pindy for at møde op til den her video. True. Og for at starte på YouTube igen, hvis videoen får 10.000 likes. Boys, come on. Let's make it happen. Ja. Okay, jeg har faktisk et MVP-shout. Ja. Jeg siger faktisk Salah. Fordi jamen, det er den, jeg har mest trouble med. Og jeg føler, at det er for wack at sige Mbaps. Ja. Det var også ham, der vandt sidste sæson, to be fair. Så det er den undervurderede MVP award, det her. Der giver han til Salah, fordi jeg altid... Jeg har en skuldkur, men det fungerer ikke. Men den der, jeg har altid problemer. Ja. Jeg vil godt være enig, fordi jeg har faktisk ikke mødt Mbappe på noget tidspunkt alligevel. Men det der Salah-kort møder man jo 5 gange hver weekend. Og den er jo crazy. Ja. Det er... Jeg har kun mødt Mbappe i en draft. Han lavede 5 mål mod mig, jeg røg i første runde. Men Salah, det er hver gang. Det er finessen. Ja. Han er nasty. Det er et helt stort spørgsmål, JK. Har du stadig ikke vundet en draft i år? Jeg har vundet én draft, tror jeg faktisk. Udmærket! Hey. Jeg tror, jeg har vundet én ud af 18, måske. Stort tillykke herfra. Tak. Det var det samme, vi sagde sidste sæson. At der var ingen af os, der nærmest mødte Mbappe nogensinde, men der er ingen tvivl om, at han er den bedste spiller i spillet. Ej! Nå, Matt, det var nej, sådan, fordi at du får medalje. Der var ingen stemmer på ham, og så vinder han. Det forstår jeg ikke. Hallo? Mbappe kom vel teknisk set ud som Player of the Month i det seneste sæson, gjorde ikke det? Jo. Jeg plejede mand for os for sæsonen, jo. Så hvorfor er han ikke nomineret? Det vil jeg sige. Det her kort er bedre. Hvad mener du? Nej, det mener jeg ikke. Det her kort er bedre end Player of the Month, jo. Det siger du bare, fordi kortet er sort, og du gerne vil få flere stemmer af det. Hvad er forskellen på Rapid og... Men, og Pauly? Har det ikke den samme ord? Og Quickstep. Nej, men det... Jeg ved ikke, hvad forskellen er. Nok gør den ene er, at han har får max, eller får mere i acceleration. Den anden giver mere topsprint. Men hvad der er været, det kan jeg ikke huske. Så Quickstep og acceleration, er jeg på. Ja, det giver faktisk mening. Der vil jeg sige, at acceleration er bedst. Ja. Så er det også informen også bedst. Det vil jeg ikke. Så vil jeg sige, at det er den anden vej rundt. Men altså, jeg kan godt leve med, at vi giver den til Salah. Jeg har ham selv, han har været fremragende. Også bare fordi, det er nemmere at se, hvor god en spiller er, når... Der er en faktisk folk, der bruger ham. Fordi jeg har heller ikke mødt det Mbappe-kort en eneste gang. Men bare glæder dig til weekenden. Jeg tror også, jeg ville quit gamet, hvis jeg så han komme ud med det samme, faktisk. Så vil jeg sige forældre tak. Hvad med sin nogen? Og så er der en ekstra pris, som jeg desværre ikke har fået med. Men det er, hvem der har været den bedste gæst i den her video. Mig. Jeg er ikke sikker på, at du får så mange stemmer, Matt. Men okay, kunne vi lige... Okay, så i den her omgang, vinderen... Der, vi skal lige stemme alle sammen. Så starter vi med Opinio. Hvem stemmer du på? Jeg stemmer på JK. Hvorfor? Jeg synes, det er en god point. Fair. JK? Jeg stemmer på Opinio. Jeg synes, han bidrager med meget, og han har spillet. Fair. God take. Hvem stemmer du på, Matt? Du har ikke stemt på dig selv. Nej, jeg har jo stemt på mig selv, inden jeg stemte. Så der står jo 1-1-1 nu. Jamen, jeg må ikke stemme jo. Jeg er ikke gæst jo. Jeg er vært. Jeg deler bare priserne ud. Men så er der jo den, der kommer først i alfabetet. Det er jo så mig. Jeg vinder på målscore. Hvorfor skulle du komme før mig? Det er også bare helt galt, det der. Men hvorfor skulle du komme før mig? Det gør du ikke. Kommer jeg ikke før? Jeg ved ikke, hvad det snakker. Nej, fordi Opinji, du hedder Opinji. Nej, det gør jeg ikke. Jamen, hvad hedder JK så? Jamen, han hedder jo JK. Ja, og hvad kommer først i alfabetet? Ej! Det var sgu da det samme J og M før, altså. Mans kan ikke alfabetet. Ja, jeg tror, jeg kom efter, altså. Hvad kan jeg sige? Nå, det må være op til jer derude i chatten at bestemme, hvem der har været den bedste gæst. Husk, hvis videoen får 500 likes, så laver vi også en i sæson 3. Hvem der kommer med, det kan jeg desværre ikke sige noget om. Det kommer an på, hvem der svarer mig og sådan noget. Men gutter, tak fordi I gad at være med. Ja, selvfølgelig. Historien er jo, at Matt svarede mig ikke til sæson 1. Opinji sagde bare nej, og nu har Krause ikke svaret mig her til sæson 2. Så derfor,
Real MVP. Nej, jeg bliver nødt til at være med i næste sæson. Hvorfor? Fordi at der kommer jo rent faktisk til at spille spillet. Det er vi jo ikke sikre på. Det kan du jo bare sige her. Ligesom ind i Paradise Hotel. Jeg stod der mere på, at Pindy kommer til at spille spillet. Det gør jeg. Ja, jeg lover ikke noget. Hvis det er midt i juleferien, så er jeg ikke helt hjemme og sådan noget. Men, Tak fordi I gad så med. Kæmpe fornøjelse som altid. Husk at tjekke Pindy ud ind på Twitter. Han skriver et mulort. JK, tjek ham ud inde på Facebook-siden. JK FIFA. Så har vi Lars Bækkelund, som stadig free agent. Så hvis der er nogle organisationer, der skulle have ham, så skriv endelig for fanden. Han performede cirka for 8 år siden. Så ellers, så er ikke så meget at sige. Husk at smide like, subscribe, se i næste video. Peace.